vinderen af kategorien Årets sociale engagement er SPUA, Socialpædagogisk Udviklingsarbejde. Foreningen SPUA har det til formål at lave aktiviteter for børn og unge, som er bosat i København og hovedsageligt på Amager. Foreningen står for nogle aktiviteter hver måned, og der går vi hen og opsøger de her unge drenge, som typisk hænger på gaden eller i gårdene osv., som ikke har nogen fritidsaktiviteter eller nogen foreninger, de går i. Jeg spillede fodbold i gården for min lejlighed. Så kom der de tre pædagoger og sagde, at vi er i gang med at lave en klub, som hed SPUA. Det er primært, når de spiller fodbold. Men så går vi ind, mens vi går op til en arbejde, så går vi ind og spiller fodbold sammen med dem. Og derfra, der prøver vi ligesom at skabe en relation, til at lave nogle videre aktiviteter med de her drenge. Jeg synes, det er fedt, at SPUA tager sig med herude og spiller fodbold, i stedet for, at jeg står foran kiosken på gaden. De hænger på gaden, fordi de ikke har andet at foretage sig. Og jeg synes ikke, at det kan være rigtigt, så derfor så prøver SPUA i hvert fald at etablere et værested. Og nu må vi se, hvad det munder ud i. Vi har i hvert fald kæmpet for det i 2 år.